Og så prøv. Ej, nu rykker den lige ned. Hvem det kommer til at tage noget tid. Hej, jeg hedder Katrine, og jeg er 10 år gammel. I dag skal jeg have kontaktlinser for første gang. I dag der skal jeg ind og lære, hvordan jeg sætter kontaktlinser i. Grunden til, at jeg gerne vil have kontaktlinser, det er fordi, at jeg er ikke helt så vild med at have briller. Og jeg synes ikke, det klæder mig sådan helt vildt godt. Vi ser, om du kommer helt til at kan undvære brillerne. Det håber jeg. Jeg glæder mig til, at jeg ikke skal, at det ikke er noget, der fylder sig i mit hoved. Jeg glæder mig til, at jeg ikke skal til at glemme mine briller. Jeg glæder mig til, at de ikke bliver dukket. Jeg glæder mig til, at de ikke bliver fedtet. Jeg glæder mig til, at de ikke bliver våde. Og så de ikke går i stykker. Fordi det har jeg nemlig også prøvet med et par briller. Er du spændt? Ja. Jeg er lidt spændt på, om det gør ondt, eller hvordan det kommer til at føles, når jeg har dem i. Er vi der snart? Ja, det er vi. Og du er sådan til at have linser? Ja. Ja, det var en rigtig god idé. Jeg synes, det er sjovt at få taget synsprøver. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Jeg synes bare, det er spændende. Sådan der. Ja, det var godt. Katrine, kan du se bogstaven derhen der? Ja. A og F. Et E. Sig til, når du lige kan se nogle af bogstaverne her. Jeg tror... Det der anden længst, den der vej, det er vist et O, og så et P, eller jeg tror det er et P. Det er lidt svært at se, om de der P'er eller F'er, der synes jeg, det var lidt svært at se, om det var et P eller et F. Og så gættede jeg bare. Godt. Godt. Så fik du taget synsprøven. Perfekt. Er du klar til at komme med mig ned og lære at sætte kontaktlinserne i? Ja. Det var godt. Så kom du med her. Vi skal sidde hernede. Og det, der er rigtig vigtigt, inden man går i gang med, at man skal have kontaktlinser, det er, at man skal have vasket sine fingre rigtig godt. Super. Den del har du bare styr på. Så skal vi have dig ned og sidde her. Men det, man gør, det er, at man starter med at åbne her. Når man skal have linserne på, så hiver man rigtig godt op i sit øje her. Og hiver rigtig godt ned. Enten så kan man sætte den lige ind, eller så kan man lige kigge ind mod sin næse, og så sætte den ind. Gør det ondt? Det gør ikke ondt. Man kan måske lige mærke det, og måske kan det lige være lidt ubehageligt, men det er ikke sikkert. Okay. Se. Så det du gør, det er, at du starter med at åbne pakken, Katrine. Og så tager du linsen over her. Her sådan? Ja, det er præcis. Ja, rigtig godt. Og så tager du enten din lange finger eller din ringefinger og hiver ned. Sådan der. Ja. Og så prøv. Ej, nu rykker den lige ned. Og det er meget normalt. Vi prøver igen. Det er flot, det er flot. Ej, du er tæt på. Den var lige ved at være der. Det kommer til at tage noget tid. Ja, og ved du hvad? Det tager bare den tid, det tager. Jeg tænkte lidt, det her det kommer jeg aldrig til at lære. Det her det bliver helt umuligt at finde ud af. Den var faktisk ind og vende, den der. Jeg kommer til at bruge en time herinde, for jeg bare har lært et af øjnene. Det, der gik galt, det var, at den blev sådan af mine fingre. Og så faldt den der sådan hele tiden ud af mit øje igen, da jeg havde prøvet at sætte den i. Jeg synes lige, den var ved at være der. Den var bare mega tæt på. Hende eksperimenten, hun var rigtig sød, og hun var rigtig tålmodig, og hun ventede, fordi det tager noget tid. Stille. Og prøv du at blinke en gang. Nu har du en lens på dit ene øje. Hvordan føles det? Ja, det ligner helt græder. Nu skal du lige have et stykke papir. Det gjorde ikke ondt, men det, jeg kunne mærke, var bare sådan lidt anderledes ind i mit øje. Jeg synes, det føles meget sådan, hvad sker der nu? Nu har jeg fået noget ind i mit øje. Det bliver jeg nødt til at tage ud. Er du klar til den der? Ja. Nu ved du jo helt, hvordan man gør. Det er godt. Super godt. Ej, rigtig godt. Prøv at hive fingeren lige så stille og roligt ud af, og så kigger du ned ad en gang. I andet forsøg? Det var rigtig svært, men da jeg lykkedes at få nummer to i hurtigere end den anden, så tænkte jeg, det her det kan jeg godt lære. Så er du simpelthen klar til at få linser med hjem nu? Føles det okay? Ja. Det var bare rigtig godt. Ja. Jeg synes egentlig, det var fint nok. Jeg skulle bare lige lære det. Det klæder dig i hvert fald godt, synes jeg. Nu har jeg lært det, og nu tror jeg ikke, jeg behøver så gå med briller mere. Det bliver dejligt. Det var godt klaret. Mm. Du var super sej.